netop overstået Zwift Academy intervalsæt. Hold da op, det var hårdt. Nu har jeg lige 7 minutters cooldown, og så skal jeg lige have lidt at spise. Og i bad selvfølgelig. Og så kan vi lige snakke lidt om, hvorfor det er, at Zwift generelt er en super fed platform ifølge mig og mange andre. Og hvad det er, man virkelig kan bruge den til. Så, se sådan lidt. Puha, det var en hård omgang. Vinteren den kan være rigtig hård for os cyklister og triatleter, fordi de korte, mørke dage med meget lave temperaturer, de gør det altså svært at holde træningen ved lige. Derfor så rykker rigtig mange indendørs på forskellige hjemmetrænere, hvor de sidder indenfor. Men det siger sig selv, at når man sidder statisk det samme sted og cykler i mere end, lad os bare sige 30 minutter, så bliver det rigtig kedeligt, for at sige det mildt. Heldigvis så har vi så en række muligheder for at motivere os lidt mere til at cykle indendørs i de kolde måneder her. Og det er for eksempel løsninger som TrainerRoad, Rouvy, BeCool og Zwift, som jeg i dag vil snakke om. Zwift er den eneste af de her løsninger, som jeg har erfaring med, og derfor så er det kun den, jeg fokuserer på i dag. Men jeg er sikker på, at de andre løsninger, de har også en masse gode ting til at holde motivationen ved lige. Umiddelbart, når jeg snakker med folk, så slår Zwift mig som den mest populære løsning, fordi de fleste kender Zwift, og rigtig mange har en konto derinde, hvor jeg ikke hører så mange snakke om for eksempel BeCool og TrainerRoad. Men med Rouvy ved jeg for eksempel, at de har et samarbejde med Ironman, og derfor er der rigtig mange Ironman-triatleter, som bruger Rouvy som platform. Zwift er en virtuel verden, som du kobler din hjemmetræner til, hvorefter du kan køre rundt på alle de mange forskellige ruter, som findes i spillet. Deres oprindelige verden i gåseøjne, som de selv har lavet, hedder Watopia, og derinde der kan du altså køre på alt, hvad hjertet kan begære i form af bakker, bjerge, landeveje osv. Men udover de her fiktive ruter, så er der altså også en masse autentiske ruter, og det kunne fx være Alpe d'Huez, som er en tro kopi af Alpe d'Huez nede i Alperne, eller man kan køre i Paris, i London, i New York, og du kan sågar også køre op af Mont Ventoux, det skaldede bjerg, som vi kender fra Tour de France for eksempel. Det fede ved Zwift er dog ikke ruterne, hvis du spørger mig. Det er i stedet det her med, at man kan køre sammen med sine venner, selvom man sidder derhjemme, så man holder det sociale ved lige. Du kan også køre med alle mulige mennesker, som du ikke kender ved at deltage i forskellige events, og så møder du altså mennesker fra hele verden, som man kan følge og man kan holde kontakt med inde i spillet. Og løbende, som man kører i spillet, så optjener du både experience, ligesom i hvilket som helst andet online-spil, hvor man kan stige nogle levels, så alle kan se, hvem der ligesom har spillet meget og har opnået mange høje levels. Samtidig så optjener man også nogle drops eller sveddråber, som man kan bruge i en dropshop, som de har til at købe forskellige cykelmodeller eller nye hjul eller noget i den stil. Så der er en rigtig masse gamification, der gør, at motivationen er altså i top, når man kører på Zwift. Som jeg nævnte, så er der også en masse events i gang i Zwift, som man kan deltage i og møde en masse nye personer eller cykelryttere fra verden over. Og et af dem, der er i gang lige nu her i slutningen af januar, det er Zwifts største event, som altså er Tour de Zwift, hvor de tager folk på alle niveauer i øvrigt, igennem en masse forskellige ruter i spillet, sådan, så man kan køre dem sammen med andre mennesker, man ikke nødvendigvis har mødt før. Og det jeg deltog i her tidligere i den her uge, det var et Tour de Zwift event, hvor vi var 1300 mennesker, som kørte sammen på samme tid. Og det er altså imponerende, når man tænker på, at der er et event i timen, og så er der i et af de her events, er der 1300 mennesker, der deltager i. Det er altså rigtig mange mennesker, som kører på Zwift, og det siger også lidt om, hvor godt folk synes, at platformen er.
Udover det, så tilbyder Zwift altså også en hav af træningsplaner og forskellige tests, man kan tage, f.eks. FTP-test og så videre. Som jeg startede med at sige i den her video, så har jeg lige afsluttet et Zwift Academy 3 træningspas, og det er altså et træningspas, som er dedikeret til triatleter. Så træningspassen er altså bygget op efter, om man skal køre længere eller kortere triathlon-distancer. Der findes også træningspas til almindelige cykelryttere eller motionister, eller hvis du vil forbedre din FTP osv. Så der er rigtig mange muligheder for at forbedre sine evner på cyklen, når man kører de her træningspas i Zwift. Og det allerfedeste ved de her træningspas i Zwift, og der hvor jeg mener, at platformen virkelig peaker, det er det her med, at du kan fokusere 100% på dine intervaller, i stedet for at skulle fokusere udenfor på vejen, på modkørende, på trafikregler og vejret og alle de forskellige ting. Du behøver ikke holde for rødt, du kan bare køre, og så kan du bare kigge på dine intervaller. Udover det, så er nogle smart trænere, som det hedder, hjemmetrænere, som kan kobles op til Zwift. De har en mode, der hedder ERG, og den her ERG-mode, den gør, at Zwift direkte kan styre intensiteten, så du behøver slet ikke at skifte gear for at skifte intensiteten. Og det betyder altså, at du kan fokusere 100% på din træning, og ikke tænke over noget som helst andet, bare at du kan gennemføre de her ting. Du behøver ikke engang at skifte gear for at nå et højere intensitetsniveau. Som en ekstra lille ting vil jeg lige nævne, at Zwift ikke kun understøtter cykling. Du kan også koble det op til et løbebånd for eksempel, hvor du for eksempel via din pulsmåler eller dit ur eller hvilken som helst anden ting, som kan måle din hastighed og din kadence på løbebåndet, kan løbe ind i spillet også. Det har jeg gjort en lille smule, men det er lidt sværere at få i gang end cykling, som er meget præcis. Der er løbet lidt mere upræcist, og det er ikke lige så god en oplevelse. Derfor så snakker jeg ikke om det i den her video, men det kan være, at vi skal tage det på et tidspunkt, hvor fitness er åben igen, og jeg kan komme op i fitness og bruge et løbebånd, og så vise, hvordan det fungerer i Zwift også. Hvis vi kigger lidt nærmere på det her Zwift Academy 3-program, så kan vi se, at det består af 5 forskellige træningspas. Det første, det hedder Endurance Strength Development, og det har jeg sagt i en tidligere video, at det bruger jeg som regel til min rest week eller min hvileuge, fordi intensiteten på det her Strength Development træningspas, den er ikke særlig høj. Til gengæld er det rigtig meget styrkefokuseret, som altså er rigtig godt at gøre i for eksempel sin hvileuge, hvor man kan fokusere lidt mere på styrken i stedet for konditionen og peak poweren. De 4 andre træningspas, de er lidt mere hardcore, vil jeg sige. Det første, Aerobic Threshold Development, er heller ikke verdens hårdeste, men man kommer alligevel op og holder nogle længere intervaller. Til gengæld er det træningspas, som jeg afsluttede i dag, nok det hårdeste i hele den her serie for år 2020. Det hedder nemlig VO2 Max Short Intervals, og det betyder altså, at det er en masse korte intervaller ved VO2 Max, som altså er helt op over FTP, der hvor det gør rigtig ondt. Det her træningspas er bygget lidt op som en pyramide, hvor man først kører 50 sekunder ved 118% af din FTP. Og FTP, hvis du ikke lige er klar over det, det er et udtryk for, hvor mange watt du ligesom kan holde i gennemsnit over en time, før du ligesom kører helt færdig. Du kan finde ud af dit FTP-tal ved at tage en række forskellige tests og komme frem til det her tal på, men tænk på det som et udtryk for, hvor hårdt kan du køre i gennemsnit over en time. Vi kører 50 sekunder med 118% FTP, og så har vi 10 sekunders pause, før vi kører ind i 40 sekunder ved 118% FTP. 20 sekunders pause, og så 30 sekunder ved 118% FTP. Og sådan fortsætter det her, hvor den så starter forfra, før der kommer en 4 minutters pause igen. Og det gør vi altså, jeg mener det er 3 eller 4 gange i det her træningssæt, som jeg vil sige, det var nok det hårdeste i den her serie. Nu har jeg gennemført alle sammen før, så jeg ved, at det her det er et, der river tænder ud. Udover det, så har vi nummer 4 her, FTP Development, som altså øger din FTP, hvis du kører den over længere perioder. Det er den designet til i hvert fald. Og det er altså nogle lidt længere intervaller her, men ved 100% FTP. Så vi kører altså på FTP-niveau i nogle længere intervaller og holder meget lidt pause imellem.
Den jeg kørte i dag, det var altså VO2 Max Short Intervals, men vi har også et træningspas, som hedder VO2 Max Long Intervals, hvor man altså kører lidt længere intervaller, og den arbejder mere struktureret i forhold til Ironman og halv-Ironman distancer, hvor short intervals ligesom giver lidt mere på topfarten over kortere distancer. Ved long intervals, der når vi ikke helt op på 118%, men vi holder os ved 110% af FTP i 1 minut, hvorefter vi kører 2 minutter ved FTP eller 103% af FTP. Og så har vi en mindre pause, og så starter vi forfra, og det gør vi altså 6 gange. Så der er også rigeligt at give af i det her træningspas. Jeg har bygget mit program op sådan, at jeg kører igennem de her 5 intervalsæt, eller de 4 af dem kører jeg igennem i mine normale træningsuger, og det første strength development, det kører altså igennem i min hvileuge. Jeg kører kun et intervalprogram om ugen, fordi det er altså høj intensitet i rigtig mange af dem. Så for hver uge, så skifter jeg til det næste, og så kører jeg igennem. Det svarer til, at hver 5. uge, så er jeg igennem hele programmet, og så kan jeg starte forfra igen. Det giver en rigtig god variation for mig i forhold til mine træningsintervaller. Så lad os snakke lidt om, hvad man skal bruge for at starte Zwift. Og jeg nævnte jo før, at du kunne bruge en smart træner til at træne og koble op på Zwift. Og det vil jeg mene, det giver helt klart den bedste oplevelse, hvis du skal køre Zwift. En smart træner ligger, så vidt jeg ved, fra ca. 3-4.000 kroner op efter. Så det er selvfølgelig en investering, men igen, hvis du vil have den bedste oplevelse med Zwift, så koster det altså lidt penge. Samtidig så skal du have et abonnement hos Zwift, som koster ca. 100 kroner om måneden for at bruge deres platform. Og det er en forretningsmodel, som rigtig mange computerspil benytter sig af. Udover det skal du selvfølgelig have din cykel, men man behøver altså ikke en smart træner for at kunne køre på Zwift. Du kan også bruge en helt almindelig hjemmetræner, men du skal have et eller andet, som kan måle din watt, som du træder på cyklen, imens du kører. Så om det er din wattmåler på cyklen, hvis du har sådan en, eller om det sidder i selve hjemmetræneren, det kan du selv styre, men du skal i hvert fald have et eller andet, der kan hooke det op til Zwift. Og selve Zwift-programmet, det kører, jeg bruger min gamle iPad, og det kører helt perfekt på den. Den er jeg rimelig tilfreds med, men der er rigtig mange mennesker, som også svæver til at få det op på en rigtig computer, som for eksempel en MacBook kan du også få den ind på, eller en almindelig PC, og du kan sågar også downloade appen til Apple TV, hvor du så kan køre via Apple TV'et, og det har jeg set rigtig mange mennesker, som også gør. Hvis du ikke har en computer eller noget lignende, eller muligheden for at sætte det op foran din hjemmetræner, jamen så kan du sågar også bruge din telefon. Hvis du har en smartphone, så kan du downloade appen og spille via der. Det er ikke helt den samme oplevelse, fordi skærmen er så lille, og det kan være rigtig, rigtig svært at se, hvad det er, der foregår på skærmen, når man kører de her træningsintervaller, hvis det er det, man er interesseret i. Og de sidste ting, som jeg vil mene er absolut nødvendige, når man kører indenfor på Zwift, især til træningspassene, hvis man følger nogle af de her hårde intervalpas, det er et håndklæde, et pandebånd og rigtig, rigtig god teknomusik i anlægget, som står ved siden af, fordi så kan man virkelig give den gas, og du kommer til at svede. Du kommer til at svede ud over det hele, så det skal man lige have med i tankerne, når man stiller sin Zwift-platform op, og derfor kører jeg også med sådan en yoga-måtte, jeg har sat det hele på. En meget flad en, så den ikke tipper, men jeg har sat sådan en lille yogamåtte, som samler det værste sved op. Og grunden til de her håndklæder og pandebånd og så videre, de er nødvendige. Det er simpelthen fordi, når du sveder, så rammer det din cykel. Og det værste, der kan ske, det er, at din cykel går i stykker på grund af sveden. Sveden, den er rigtig hård ved for eksempel metal og skruer, som sidder i cyklen. Så derfor er det rigtig vigtigt at tørre sin cykel af, efter man har kørt på Zwift. Og med de ord, så håber jeg, at du har fået et meget bedre indblik i, hvad Zwift i virkeligheden er, og hvad det kan gøre for os triatleter især, med de her interval-sessions og så videre. Og jeg håber også, at du bedre forstår, hvorfor det er, at jeg bruger Zwift i min træningsplan. Hvis du allerede er på Zwift, eller har tænkt dig i den nærmeste fremtid at oprette en konto, så er du meget velkommen til at gå ind og finde mig. Her på skærmen, der kan du se mine informationer, ansøg mig, og så kan vi muligvis i fremtiden tage en group ride sammen derinde. Det vil jo være super hyggeligt.
Til sidst vil jeg bare sige tak for i dag, og tak fordi du så med. Hvis du kunne lide den her video, så er du meget velkommen til lige at smutte ned under her, og så tryk på subscribe-knappen. Og du kan også trykke på det lille notifikation-ikon, og så får du notifikationer hver gang der er nye videoer herfra. God aften derude.